Se mig, jeg får sej. Se mig, jeg får næsten. Synes det er noget om Bødersborg. Ja, I kan ikke se mit skin så, når jeg har fået nyt Kan det det? på nederen. Vent om, så kan jeg se en bagdel. Det er et bagserskin. Nå, okay. Nej! Nu skal vi ikke også snart give det sådan, det der rigtige skin der. Kan du ikke huske det der, vi lavede på et tidspunkt? Det der skin der, vi brugte så lang tid på at lave, og så skete der en fejl, at vi skulle downloade det. Yes. Kan du ikke huske det? Jo. Skal du, Se, nu kan I se mig. skal du ikke snart have det? Jo. Ej, det er ham, der var døde af sidst. Eller døde af, eller... What? You can get certified. Det er en YouTuber. Den ved ikke det. Ja? Der ligger et sæt VIP lige der. Ja, Det gider jeg ikke tage. det er også på min skærm. Det er snyd at tage. Hop, hop, hop. Nedenunder. Stensvær. Jeg har 2 stensvær. For det ikke skal være løgn. Der er 15 seconds. Shit, det er ikke kommet ud. Ej, jeg kan ikke vejen. Hvor til dig, hej. What the heck? Jeg har armor på. What the fuck? What? Der er en, der hacker. Fedt. Der er en, der tog mine ting fra inventory. Jamen, nej, det er bug. Okay, jeg skal tage et stensvær. Åh nej, ham der igen fucking hackeren. Seriously? Nu! Ah! Han har liv overhovedet. Han prøver at team os. Au, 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 au! Ej, hvor noob, mand. Okay, jeg tror vi får ham. Håber jeg i hvert fald. What, han er mega noob. Han spiser. Det er rigtig godt. Nå, men har jeg armor på? Nej, du har ikke. Han Fuck, støver. Shit, et tremandsteam. har jeg nu fuld armor? Ja. Jeg tager med, at du tager det med. Skal du ikke bruge Diamond Dux? Jo. Kæft, det klamt skin. Døde han? Nej, han gør ikke. Jeg håber bare, at ham den ene har mad, fordi jeg har mindre end halv for liv. Split lige et 2-mands-team op. Big dog. Hvad havde noget mad, ham der? Med at få noget at spise. Ja. Jeg spiser lige potato. Der ligger også noget skinke i kisten. Ikke nok. Jeg vil så. Ej, sorry. What the what? Sgu da ikke mig. Hun gjorde det af sig selv. Skal vi se, om vi kan finde ham? Skal vi se, om vi kan finde ham der var så bange på at flygte? Ja. Der er kisser. Alt muligt lort. Jeg tror så godt, at jeg tror faktisk, hvis de var lige så pro som os, og vi var lige så noob som dem, havde de nok nakket os. 5 minutter, vi skal ind til midten. Jeg har fået diamonds af begge to. Og Jeg har faktisk en pind. har du en pind? Ja, hvor meget har du noget jern? Nope. Har du? Nej. Det der frosset vandfald. What? Ja, ikke også? Kan du ikke lade sig gøre det igen? Det kan det da godt. What? Men det var sådan en underlig måde, det er på. Ja, og hvad så? Det er ikke meningen, synes jeg. Jamen, det er jo ligesom en istervæske. Der er en herovre. Den er ikke PvP.
Okay, der... What the? Ham der igen. Au! Han dør nu. Har du ham? What the heck? Han er i gang. Ja. Refilled. Jesus was refilled. Jeg svømmer imens. Mens jeg fik ind i denne tog. Jeg kan lave jernsvær. Jeg ved, har jern til at splitte jernhjelm på. Jeg kigger lige en kiste, der ved. Nej, du har kun... Fuck, man. Har jeg nu? Ja. Har også bukser på. Ikke jern. Men en chain. Ja. Godt. Fuck nu. Nu tror jeg det. Jeg ved, skal du have en dammerdækse? Jeg vil sige må. Det må du godt, fordi jeg har et jernsvær. Vi What skal lige the have fuck? kisterne Du nede. forsvinder bare hele tiden. Jeg fik en stik. What? Der forsvinder jern fra mig. Der er en, der har hacket den her søger. Det er der. Okay, jeg skal nok lave dig et svært til dig. Der er en, der har hacket den her søger. Det ved jeg. Skulle det ikke mig, der væk? Nej. Ja. Hvorfor skulle du gøre det? Jeg fatter virkelig ikke folk, der hacker. Men sådan her, jeg tror, det er første gang, de har glitchet så meget med det. Jeg husker, der var på et tidspunkt, hvor det bare næsten var ligesom at spille på computer, så godt var det. Hey Eske, vi bytter lige. Ej, kan jeg ikke få noget bedre armor? Du har ikke nogen hjelm på. I need a helmet. Hvor tager du den her? Fordi jeg lige skal. Kan jeg ikke få noget bedre buks? Jo. Du er mega godt loot i forhold til mig. Det er derfor, jeg tænker. Serious? Så forsvinder min buks. Du har den på. Jeg har den på nu. Okay, alright. First. Diamond X, Diamond X, Diamond X. Der er nogen, der sprunget i luften her. I 1 minut. Hvor mange er vi? Vi er 6 tilbage. What? Det kommer til at blive svært. Men ved du hvad? De andre ikke også. Det er et 4-mandsteam. Nej, shit. Nej, det er et 2-mandsteam, fordi der var 2, der faldt ned. Der er 2, der falder ned for en høj plads, står der. Det er et 2-mandsteam, vi er imod. Okay, det bliver easy. Med 2-mandsteam og 2 mere. 2 mand. Okay, det bliver en fair kamp. Det bliver team mod team i deathmatch. Jeg kom bare lige til at tænke på, fordi jeg så, at der var nogen, der skrev i chatten omkring, at de teamede. Ja, okay, nu er vi 4-mands-team og sådan noget, og skrev det. Jeg ved ikke lige, om det brugte den. Hvad? Den tredje faldt også ned og døde. Jo! Der er en tilbage. Lol. Det er din tur til at vinde for den sags skyld. Hun er guldsvær. Nej, okay, det havde hun så ikke. Hvor nu, mand? Ja. Så skal jeg også have det gode arme. Yay. Jeg skal bruge den. What? Der er ikke bukser på. Shit. Dit Iron-sværd ligger på jorden. What the fuck? What the? Hold nu op. Jeg skal... Hey, skal du ikke bruge Iron-sværd?
Wow, se lige dragninger. Nice. What the heck? Ah, shit. Jeg dør sådan. Okay. Nej, det var så den video der. Det var en god video. Det var bare sådan, så tænker jeg bare sådan... Se, du var hende, der vi dræbte. Når jeg bare sådan, og så kigger jeg sådan i, kisten. Nej, i chatten. Og så bare sådan, eller hvad, nej, vi er tomandsteam. Jeg er en fuld jernarmor, har jeg ikke? Nej, du har ikke. Min det er tomandsteam mod tomandsteam, siger så det bliver en rimelig færre kamp. Og så lige når jeg har sagt det der, så ser jeg bare sådan den sidste, ja du har, den sidste døde, sådan. Og så bliver jeg bare sådan helt vildt. Ej, skal vi se, om det kan blive brugt også? Det var den video, vi ses en anden gang. Og nu skal vi ikke være for kedelige at høre på. Goodbye. Du skal sige hvad? Farvel.